Hvis du starter helt forfra, er her, hvordan du sikrer dig din første digitale markedsføringsklient på blot 7 dage. Mange nybegyndere mener, at man har brug for en hjemmeside eller certifikater. Du kan opnå succes, selvom du starter helt fra bunden. Det er de slet ikke. Følg disse simple trin, hvor du starter med at beslutte dig for at gøre noget ved det. Trin 1. Identificer dit niche-marked. Undersøg klienternes behov og udform et simpelt tilbud. Definer din henvendelsesstrategi. Vælg én simpel tjeneste. Håndtering af sociale medier. Lokal CEO. Redigering af korte videoer. Det at køre enkle annoncer er den bedste løsning lige nu. Kortformindhold til virksomheder. Det er højt efterspurgt, let at lære og leverer hurtige resultater. Trin 2. Find kunder, der er lette at arbejde med. Trin 2. Find kunder med lave krav. Kig efter muligheder som dårligt indhold, ingen videoer eller lavt engagement. Kontakt, hvor begyndere har succes, venner, familie, diskussionsgrupper, Instagram, TikTok og lokale virksomheder. Trin 3. Præsenter dine ydelser. Opret enkle tilbud. Personliggør dit budskab for højere svarprocent. Prøv dette. Jeg lagde mærke til din side. Jeg lavede en video, der viser, hvordan kortformet indhold kan tiltrække flere kunder. Vil du se den? Trin 4. Skab hurtig værdi. Lav en simpel portefølje med værktøjer som CapCut og Canva og ChatGPT. Præsenter et eksempel på et indlæg, en idé til indhold eller et forbedringsforslag for at vise dine færdigheder. Trin 5. Sikr din første kunde. Tilbyd noget simpelt som, jeg kan lave korte videoer 3 gange om ugen for 100 USD om måneden. Overvurder ikke prisen. Overvurder ikke prisen. Dit mål er at opnå erfaring og dokumentation. Følg op på dine pitches. Kunder sætter pris på påmindelser. Du viser tydeligt din entusiasme. Du behøver ikke være perfekt. Du har brug for handling, konsekvens og grundlæggende systemer. Vær forberedt på at tilpasse dig og lære. For at finde din første kunde på 7 dage. Identificer dit nicheområde. Undersøg klient, opret en portefølje, præsenter din forskning for kunden. Opret en portefølje. Sælg dine ydelser.
Sælg dine ydelser. Følg op. Fejre små sejre. Succes tager tid. Hvert nej nærmer dig et ja. Modstandsdygtighed er afgørende. Er du klar til at handle? Start i dag. Gennemfør disse trin. Din første kunde er tæt på. Tak fordi du kiggede med. Tilmeld dig for flere begyndervenlige tips om at tjene penge. Tryk på notifikationsklokken for at få opdateringer. Hver rejse starter med et første skridt, særligt inden for digital markedsføring. Det gælder om at etablere en solid grundlag for vækst og vedvarende succes. Hver kontakt og pitch bygger selvtillid og kompetencer. Bevar en mentalitet, der er fokuseret på læring og feedback. Søg efter muligheder på uventede steder, med bestemmelse og en plan af succes inden for rækkevidde. Forbedr din proces og hold fast i dine mål. Hver interaktion er værdifuld. Hvert forsøg, det bringer dig tættere på et ja. Omfavn din kreativitet og præsenter unikke løsninger til potentielle kunder. Vedligehold altid relationerne til kunderne. Forstå deres behov og vær virkelig hjælpsom. Ved at skabe tillid vil du opbygge varige forbindelser. Din rejse mod succes starter med en klar plan. Forbliv fleksibel og klar til at tilpasse dig. Opfyld kundens forventninger, mens du løbende forbedrer dine færdigheder, lever værdi og opbyg relationer uden for det rent transaktionsmæssige. Dette vil føre til større resultater inden for digital markedsføring. Omfavn vækst og opdag muligheder. Hver måned bliver en læringsoplevelse, som bygger din selvtillid. Overvej, hvad der virker, når du kommer i kontakt med kunderne. Overvej, hvad der virker, når du kommer i kontakt med kunderne. Fejr fremskridtet og vær tålmodig. Udholdenhed er nøglen til succes inden for digital markedsføring. Engager dig autentisk i dit netværk og vis ægte interesse. Din rejse er lige begyndt, og hvert skridt bringer dig tættere på dine mål. Vær fleksibel og søg efter muligheder for at skabe værdi. Det fundament, du bygger i dag, fører til fremtidige succeser og relationer. Tusind tak for at se med. Hvis du vil have flere måder for begyndere at tjene penge online på, så abonner på kanalen. Og tryk på notifikationsbellen, så du ikke går glip af vores fremtidige indhold.
Vi ses i næste episode.